Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til en lille, hurtig, lidt anderledes video, jeg lige vil lave på kanalen her til morgen. Jeg håber ikke, det gør så meget for jer alle sammen selvfølgelig. Lang historie kort. I ramte altså det mål, jeg havde sat på videoen i går med 300 likes på episoden, hvilket for det første er fuldstændig vanvittigt. Altså virkelig, I skal alle sammen have et kæmpe tusind mange gange tak for det. Det er virkelig så fedt at se. Men nok om det, det fortæller jeg mere om i næste episode. Jeg snakker gør det her kort, jeg har det med at tale i utrolig lang tid. Lad os bare gøre det her kort. Så ja, I ramte 300 likes, det vil sige episode 4 udkommer altså i dag klokken 16 her på kanalen. Klokken 16.00, klokken 4, kald det hvad du vil. Udkommer den altså på kanalen som load, og det skal den nok, bare roligt. Men det her, I kommer til at se nu her, det er sådan en lille hurtig 3,5 episode, hvis man kan kalde det sådan. Det er sådan en episode lige imellem. Egentlig var det bare fordi, at i den episode, jeg skal til at vise jer, havde jeg tænkt mig, at jeg ville bruge den ene halvdel af episoden på at lave squadbuilding challenges, og så den anden halvdel på at spille en enkelt kamp til episoden. Problemet, eller ikke problemet, men altså det der så bare var, det var, at det squad building challenge der, det tog så ufattelig lang tid at lave faktisk. Jeg gik så meget i dybden med det, at jeg tænkte, ved I hvad, jeg kan bare lave sådan en ganske normal video ved siden af, som I kan se. Så den er altså lige her. Så det vil sige, bare roligt, det her det er ikke episode 4, som I alle sammen har ventet på at skulle komme. Den kommer altså senere i dag. Det er det sådan en lille hurtig ekstra episode, jeg vil lave, hvor jeg kommer til at sidde og lave de her squad building challenges. Og det er egentlig bare en lille hurtig tester for at se, om det er noget, I vil se. De her squad building challenges her, jeg går lidt i dybden med det, prøver at lave min egen hold og så videre, og det er egentlig bare for at prøve lidt af, fordi squad building challenges er noget, jeg laver sygt meget af normalt, altså på min egen main account og så videre, og det kunne bare være, det var et sjovt eksperiment for at se, om det er noget, der er sjovt at lave. Så det her, det er egentlig bare, hvis I ikke har lyst til at se squad building challenges, så bare lad være med at se videoen, fordi jeg viser ikke noget i den her video her, der har noget andet at gøre med serien overhovedet. Det er bare ganske normalt squad building challenge, jeg laver. Så hvis det ikke er noget for jer, bare klik væk fra videoen, det er helt okay. Men hvis I har lyst til at give det et skud, så skal I selvfølgelig være velkommen til at blive på videoen og se det. Det vil i hvert fald være fedt, hvis I kunne se videoen. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes om det, er noget, jeg skal lave mere af i fremtiden. Men anyways, til jer, der stadig sidder og venter på episode 4, som sagt, den udkommer altså i dag klokken 16, så bare roligt, den kan jeg glæde jer til. Udover det, så har jeg altså ikke så meget andet at sige end nyd videoen alle sammen. Vi ser, der ligger nogle squad building challenges her. Vi kan ikke lave nogen af dem, fordi vi ikke har lavet den allerførste endnu, som er den... Nå, det kunne man ikke. Som er den her, lad os komme i gang. Og jeg har det sådan lidt. Den her serie her hedder jo Ultimate Team Projektet. Det vil sige, den hedder ikke noget med Road to Glory. Altså det vil sige, kom i første division så hurtigt som muligt. Den hedder ikke noget med, gør dit eller gør dat. Altså det er ikke bare sådan... Hey, velkommen til endnu en episode af Ultimate Team Projektet. I dag skal vi spille to kampe mere, og så er det det. Der er sådan lidt mere over det også, selvfølgelig. Blandt andet, som I kan se her, squad building challenge. Altså, vi laver sådan set bare alt det, man kan lave i Ultimate Team. Som er spændende at se på selvfølgelig også. Og jeg tænkte, jeg vil lige prøve med noget anderledes her. Så vi går så ind i de her squad building challenges, som I kan se her. Og jeg tænkte, jeg lige vil prøve at lave dem, fordi det kunne faktisk være spændende at se, hvad vi kan få ud af det. Så vi har så den første her. Meget. Simpel, nem. Vi skal sådan set bare smække en enkelt bronzespiller ind på mål. Så det kan faktisk være hvilken som helst spiller, hvis jeg lige skal være helt sikker. Jeps, vi kan faktisk bare smide hvilken som helst bronzespiller ind. Så lad os bare se, hvad har vi af dårlige forsvarsspillere, eller dårlige bronzespillere. Vi kan så den allerlaveste rated, han spiller simpelthen i den irske liga. Han er spanioler. Det er en meget sjov kombination, men okay, vi smider ham ind. Bum, vi er sådan set done. Næste squad building challenge, det andet skridt hedder den igen. Det skulle gerne være meget, meget let. Jeps, vi skal sådan set bare trade 3 spillere, og de skal bare give 12 Holland. Jeg ved ikke, hvordan man ikke kunne klare den her, men okay. Vi smider sådan set bare nogle spillere ind, der passer ind på positionen. Vi kan starte med at smide ham her, Walton ind. Og på den anden, der tager vi måske lige en, bare en midtbanespiller generelt, en man kunne smide ind. Hvem end vi har? Ja, Molina. Ja, lad os bare gøre det. Og så har vi altså også nede på centerbakken. Jamen, vi lige kan finde hvordan fuck skal vi tale med hans navn? Etzabaguran. Okay, I tried. Det går altså ind, bum, klarer den, intet problem igen. Meget, meget simpelt. Det er også bare de her første, som de egentlig bare har lavet, som man bare kan klare. Bare for lige at lære, hvordan man gør. Og igen, sammen her, det tredje skridt, lidt sværere her. Nu skal vi have, vi skal have 3 nationaliteter ind. Det er meget svært jo. Først og fremmest en CDM, sætter vi bare Jäger ind. Højre midt har vi nu kan smide ind. Det skal selvfølgelig ikke være Aledo, ham eller
Eller jo, vi kunne samtidig godt, fordi vi skifter ham selvfølgelig ud med en anden en nu her. Vi spiller bare, smider bare ham her ind. Det var to forskellige nationer. Så har vi Farenholz, Jeps. Og på offensiv midten har vi, vi kan næsten bare smide en hvilken som helst spiller ind der. Lad mig lige prøve at finde en bronze, som vi kan smide ind. Ropsted, giver det nok kemi? Nej, det giver faktisk, okay, det giver faktisk ikke nok kemi. Okay, nå, så smider vi bare. Jamen, så ved du hvad, har vi ikke en CM burde give nok kemi. Faktisk, det tror jeg faktisk ikke engang, han gør. Har vi ikke nogen, vi har faktisk ikke nogen bronze COM. Hvad med ham her? Åh, mangler en kemi. Nå, så vi skal sådan set bare have en af dem til at link op. Jamen, så lad os lige, hvor det gør det. Jeg sad altså lige og sagde, den her squad building challenge er ikke særlig svær, og så gør jeg den bare utrolig svær ved ikke at læse ordentligt, hvad man skal. Bum, der har vi den altså. Præcis 3 nationaliteter. Jeg troede bare, der stod minimum 3. Min fejl. Går altså ind der, lige præcis 17 kemi. Vi trader den til en premium bronzepakke, det er ikke noget specielt, men til gengæld, ved at klare hele squad building challenge, som vi kan se her, så får vi altså 2 spillerpakke. Så det vil altså noget. Lad os bare komme ind og åbne pakkerne. Først og fremmest en bronzepakke, hvis vi springer det bare over, der er ikke noget specielt over det. Og jeg tror egentlig også bare, at vi gemmer alle tingene i klubben. Også fordi vi kan bruge de her spillere til andre squad building challenges. Så det gør vi egentlig bare med det samme. Resten, det kan bare ryge ud, hvis det er. Skal vi gøre det sådan? Jo, ved du hvad. Vi discarder bare resten. Nå, vi får ikke, vi får faktisk ikke noget for at discarde det. Nu skal vi bare gemme det. Man kan faktisk slet ikke trade noget som helst af det, vi får i de her pakker her. Så lige fundet ud af, vi får faktisk en sølvspiller i den her pakke her. Hold da kæft. Hvis man slet ikke, hvis alt sammen er untradeable, ja, det er det, jamen fint nok, så kan vi bare gemme det hele i klubben. Og bare have det liggende, fordi vi kan altid bruge dem til fremtidige squad building challenges, så det er sgu meget fint. Ikke noget specielt i de her pakker, selvfølgelig ikke, at jeg regner med, at vi får noget specielt, men vi springer dem bare hurtigt over. Bum, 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 jeps, fint. Send alle kort til klubben, og nu er der så lige en 2 spillerpakke, hvor vi faktisk får en guld og en sjældne. Så det kan være, at man får bare lidt, der kan bruges af, okay, ja, en sjældent guldspiller. Vi får Wanyama fra Tottenham. Ved du hvad? Slet ikke så dårligt faktisk. Jeg ved, han egentlig, jeg tror faktisk overhovedet ikke, han går for noget som helst. Lad mig lige tjekke. Okay, han, ifølge Footbin, står der, at han kun går for 900 coins. Ikke at forvente, at han gik for meget, fordi han sagde så vanvittigt ud, men hey, ved du hvad? Og vi kan faktisk, jeg kan sige i tanke om, vi kan ikke sælge ham, så det kan faktisk være fuldstændig ligegyldigt, men ja, okay. Fair nok altså, vi gemmer dem bare i klubben så. Men det er sådan set også lidt ligegyldigt, at vi fik så meget specielt i pakkerne, fordi nu, altså det vigtigste hele var faktisk, at nu er der låst op for alle andre squad building challenges, så nu kan vi bare lave dem, som de lige passer os. Og det er ikke fordi, jeg vil sidde og gå alt for meget i dybden med det, for eksempel, du kan se, eller I kan se MLS, Liga NOS osv., altså Liga Nation Hybrid, alle dem her, specielt de 3 sidste her, men også sådan noget som Hybrid Liga, Hybrid Nationer, ikke noget, vi går så meget op i lige pt, fordi vi har bare ikke nok spillere til det. Det er det samme med nøglekampe her. Kampstart kunne man overveje i hvert fald. Glæb og kig. Ja, det som sagt, man kunne overveje det i hvert fald på et tidspunkt, for du får faktisk nogle okay spil ting her. For eksempel en premium guldspillerpakke, og når du har klaret den helt, får du også en alle spillerpakke. Det får du også. Du får nogle legespillere her ved at klare den her, så jeg tænker, vi kunne faktisk godt lige hurtigt kigge på den her. Okay, så det er meget simpelt. Vi skal sådan set bare have et forsvar fra en nation. Jeg ved ikke, om vi har det, men vi kan da altid lige tjekke i hvert fald. Jeg tænker faktisk, vi har nogenlunde noget, der ligner lidt her. I hvert fald nogle engelske spillere. Lidt af hvert her. Ikke noget specielt. Bum bum. Vi har faktisk allerede mere eller mindre det, vi har brug for. Jeg ved ikke, om vi har andre spillere i truppen generelt fra England. Nu må jeg lige hurtigt tjekke. Vi har... Jeg ved ikke, om de her de kan gå, de her centermids, vi har. Det tror jeg faktisk, det kan. Fordi, vi skal faktisk overhovedet ikke have noget specielt i kemi. Jamen ved du hvad, så smider vi dem faktisk bare ind, ham her Richardson. Fuck mig, han ser dårlig ud. Okay. Så også fra, hvad var det, 1969. Han er gammel. Og så smider vi også bare, altså bare de spiller, vi ikke regner med at bruge. Nå, jeg nu skiftet, så lige måtte man ud. Bare de spiller, vi ikke regner med at bruge, sætter vi bare ind. Vi kan se det her så hurtigt. Jeps, intet problem. Altså, det er så simpelt kan det gøres. Bum, det virker. Og vi får en... en bronze spillerpakke ud af det simpelthen. Jeps, her er vi videre til den næste squad building challenge i den her samling af squad building challenges. Egentlig meget meget simpelt igen. 8 spillere skal vi have, og der skal bare være 2 forskellige nationaliteter, 2 forskellige ligaer. Det er så nemt. 56 holderne, altså det kan nemt klares. Og så enkelt kan det gøres. Igen, vi smider bare en masse random bronze spillere ind. Og det virker sgu, fordi der er langt mere end 2 nationaliteter. Ja, der er sådan 4 nationaliteter og sådan hvad?
1, 2, 3, jeg gænger til selv. Men der er sådan fire forskellige ligaer eller sådan noget der. Stille og roligt der, så de får den kemi, de har brug for, og vi smider bare random bonkespillere væk, og rent faktisk får noget, som vi måske ikke kan bruge. Og sidst, men ikke mindst, skal vi videre til tredje og sidste challenge i den her samling af squad building challenges. Tre forskellige ligaer. Man må max have 4 fra den samme liga, 65 i holderen, og så bare selvfølgelig 11 spillere i truppen. Så skal vi ikke bare lige hurtigt forklare den også. Og igen, så lidt kan det virkelig bare gøres. Vi kan se, vi har selvfølgelig dine spillere her, men det er bare lige hurtigt gå over. Altså, fordi jeg ved ikke, I har sikkert nok lavet en masse squad building challenge, og jeg går ud fra, at I alle sammen har klaret den her, fordi den er så nem. Men jeg vil også bare lige hurtigt tage et øjeblik og vise jer. Altså, det er så simpelt. Det tog mig måske 3 minutter lige at hurtigt sætte det her hold sammen, og jeg har bare ingen spiller i min klub heller. Men det er bare lige at kigge på, hvad du har i klubben hurtigt. For eksempel det her hyperlink mellem Rodriguez og Aleto. Altså, vi kommer ikke til at bruge det mere, fordi Rodriguez ryger, og det gør Aleto også, fordi vi skal ud og have de der nye spillere, som jeg snakkede om. Højre midt angriber. Så det er sådan lidt. Vi kan se det her. Altså, 64 kemi, vi mangler godt nok kun lige en enkelt spiller inden. Ham smider vi selvfølgelig bare ind her. Bare en random bronzespiller, vi ikke har brug for. Boom. Vi kan indtænde truppen. Så nemt. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig enkelt. Og boom. Liga Nation grundlæggende er klaret. Fuldstændig her. Jeg ved ikke, at jeg siger det mange gange, men altså, det er ja, så nemt. Så enkelt. Virkelig. Det tager virkelig ikke lang tid, og du får så nogle fine ting ud af det. Vi kan se, vi åbner altså de ting, vi har fat i her. Først en bronze spillerpakke. Jeg tror ikke noget af det, vi får, det kan sælges. Vi vil jo tage et kig en gang. Nope, ingenting af det. Men igen, prøv at se, at vi fik endda, altså, vi fik Aleto tilbage igen. Okay, det var en random mand. Altså, vi kan se, alle de ting her. Vi har tradet en hel masse random bronzespillere, vi ikke skulle bruge. Nu har vi fået en hel masse igen, som vi kan bruge til fremtidige squad building challenges. Videre til premium bronzespillerpakken, lidt ligesom pakken før det. Bortset fra, at her er der flere sjældne i. Vi får altså en anden random, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver at hype de her pakker op, fordi vi får sjovt nok noget dårligt i dem. Vi får en eller anden venstreback fra Saudi Arabien. Han kunne faktisk måske godt gå for noget, fordi at der er den der squad building challenge med Saudi Arabien og Australien lige nu blandt andet. Vi fik faktisk 2 endda. Og igen, det er også nogle ting, man hurtigt altså kan snakke om, når det gælder squad building challenge. Altså det er også at tænke over, fordi mange af de ting, du kan bruge, altså du får et pakke, du kan bruge dem. Jeg ved selvfølgelig godt, at der er sikkert mange af jer, der ved det, at det er ikke fordi, at altså, jeg skal prøve at komme som om og fortælle jer, hey, det her det er super godt træk, det skal I bruge, for I ved det nok godt alle sammen. Men altså, gem alle de ting, I får i pakker, fordi selvfølgelig, altså dem her gemmer I nok alligevel, fordi at man ikke kan sælge det. Men altså, hvis du får en spiller i en pakke, der ikke går for et eller andet mega, mega, mega meget, og du ikke har tænkt at bruge på holdet, lad os sige, at du åbner en pakke, og du får en spiller, du godt kan bruge på holdet, fair nok. Eller måske går spilleren for meget. For eksempel hvis du får en spiller som Matic, fik jeg en pakke fra Squad Building Challenge, der går for 18k, så er selvfølgelig fair nok, okay, ham kan man godt sælge eller bruge på et hold. Men hvis du får sådan en pakke med 3 random guldspillere, der går for discard value, lige så kan du bare gemme dem, fordi du kan bruge dem. Også her nu for eksempel. Lad os nu sige, at jeg vil lave den der Squad Building Challenge med netop Saudi-Arabien og Australien. Så i stedet for at jeg skulle til ud og investere i alle de der spillere fra de der fra de lande, så kunne jeg bare gemme dem her, bare bruge dem. Det er så enkelt. Og igen, I ved det nok alle sammen godt, men jeg vil bare lige hurtigt nævne det. Altså husk, for guds skyld, bare gem alle jeres spillere, fordi det altså I får kun noget ud af det. I mister andet på det overhovedet. Ved til sølvspillerpakken her. Vi skulle egentlig bare skippe den, ikke noget specielt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg sidder sådan og tænker, kom så med en walkout. Kom så med den. Og selvfølgelig kan der ikke komme walkout med sølvspillere. Vi får godt nok kende Emil Petersen fra OB. Woohoo! Og bare lidt af hvert. Og igen, gemmer sølvspillerne. Gemmer de ting, vi kan bruge. Kontrakter og fitness. Gemmer det i klubben. Jeg ved ikke, kan vi overhovedet sælge resten? Nope. No, det kan vi faktisk overhovedet ikke. Så vi gemmer det bare i klubben. Og så videre til sidste pakke her. Det er faktisk en legespillerpakke. Det er faktisk okay. Det er faktisk sige, at vi kan få noget okay godt. Lad os se, hvad vi får her. Arnautovic fra Stoke. Ikke noget specielt over ham faktisk overhovedet. Men det er sgu fint. Vi får lidt andre spillere. Og de her, kan vide, man kan heller ikke sælge dem. Så igen, gemmer det hele i klubben, og Nautilus kan måske bruges på en hold før eller siden. Hvem ved? Men igen, så nemt kan det gøres. Jeg har ikke mistet noget som helst på det, udover selvfølgelig nogle spillere, jeg har liggende i min klub. Til gengæld har jeg så fået en masse andre spillere, som jeg nu kan bruge til fremtidige squad building challenges. Så altså igen, så nemt kan det gøres. Og husk på, det der var kun altså de dårligste
eller hvad kan man sige, nemmeste squat bench challenge, lige lavet der. Det vil sige, selvfølgelig får du heller ikke så meget ud af dem, men du kan lave nogle af de allerbedste squat bench challenges, eller allersværeste, og få noget sindssygt godt ud af det. Altså på min anden bruger, på min normale main bruger, som man kalder det, der har jeg lavet en del af squat bench challenges. Der har jeg også lavet den der med, altså alt den der med landene, med de der kampe der nu for eksempel, som jeg fortalte om, Australien, Saudi-Arabien og alle de der kampe der har jeg lavet dem, og der fik jeg altså, som jeg også sagde lige før, Martins i en pakke. Det vil sige, jeg brugte måske 6-7.000 coins på at klare alle sammen, og bare i en enkelt pakke fik jeg Martins, som gik for 18.000, hvilket vil sige, at jeg tjente det hele hjem. Det er selvfølgelig godt, altså selvfølgelig kræver det noget held og så videre, men altså du kan virkelig tjene virkelig godt på det, hvis du er smart og bruger dine coins godt, og selvfølgelig også har nogle af spillerne liggende i klubben.